Please. Please, EA. Hvad bliver det? Ja, det er jo lidt af en cliffhanger, hva'? Det kan I se frem til senere i videoen. Men hvad er det helt præcis, I skal se frem til? I skal se mig pack en team of the season for Premier League. Altså, jeg havde ikke tænkt, at det bare var sådan, det kunne jeg bare sige, at det ville ske. Jeg havde håbet på, at det kunne ske. Men nu sker det. Med gang 10. EA har nemlig droppet en Premier League team of the season gang 10 pack. 200.000 coins koster den. Men jeg kan lave den gratis, næsten. 2,7k. Resten er untradable og ja, første ejer og så videre. Ikke helt slemt. Så det er lige til at overskue. Vi indsender den ikke endnu. For inden jeg vidste, at der kom sådan en pakke, der tænkte jeg, at jeg skal lave en pack-opening i dag. I håber at få en team of the season. Og det skulle jeg i de her pakker. 20, ikke 10, ikke 5, ikke 15. 20 to-spillerpakker. 40, 75 plus rated spillere. Forhåbentlig er der en af dem, der er blå. Så jeg håber virkelig, at logget kan ligge i 1, 2, 20 af dem her. Og hvad er logget ud over det selvfølgelig blot af en Premier League team of the season, så er det, som I måske kan se i dagens anledning, en Arsenal team of the season. I forstår ikke, hvad jeg vil gøre for en Laka eller en Auba. Jeg vil gøre alt. Alt inden for lovens rammer, selvfølgelig. Altså, de kunne give mig en Hazard, en Aguero. De kunne sige, at vi kan sælge dem for 15 plus mil. Nej, jeg vil hellere have Laka og Aguero. Aubameyang. Langt hellere. Hvis jeg får en af dem, enten nu eller torsdag i reward, husk at tage med. Jeg beholder dem resten af FIFA, og jeg kommer til at være den gladeste person på hele jorden. Og som I kan se, så er der også andre gode kort. Der er nogle fine. Sådan vil jeg også gerne have. Men vi ved godt, det bliver nok James Maddison, Doherty, eller måske en af de to målmænd, vi får. Men det bliver Maddison. Det bliver nok Maddison. Men lad os ud i det. 20 pakker, der skal åbnes. En blå, der skal pakkes. Hvem ved, om det bliver den allerførste pakke? Skal vi se? Det gør det ikke. 20 af dem. Jeg kan ikke huske, sidste gang vi lavede... Jeg troede, det var en inform. Det var der ikke. Sidst vi lavede sådan en her. Og De Jong. Han er ikke 82 rated næste år, lad os bare sige det sådan. Sidst vi lavede dem her, der fik vi været en walkout, og det var Otamendi. Så gik vi ind og åbnede en eller anden pakke, og så var den vist okay, uden at helt huske det. Men kan det blive ved? Kan det blive ved med at være sådan middelmådigt, dårligt og så videre? Det synes jeg ikke, det skulle gøre. Jeg synes, det er tid til, at jeg skal pakke noget sindssygt. Ind og gå på mit hold. Det er ikke svært. Okay, der skal lidt til. Men du kan godt gå på mit hold, for Premier League teamet synes, de er ret gode mange af dem. Skal vi se vores første board i anden pakke i Spanien? Målmand? Nej, højre bak. Så det er en Cabral. Ja, jeg er 85. Okay, det er ikke 86, men vi tager det. Ikke helt dumt. Desværre der er ikke rigtig kommet nogen SBC'er af en eller anden grund for EA, hvor man skal bruge rare spillere. Så vi kan ikke bruge Cabral til det store lige nu. Men med tiden skal man forhåbentlig lave nogle SBC'er, hvor man får en eller anden gang tid til måneden sidsten, hvor man skal bruge rare spillere. For de der 2 player packs, det er non-rare spillere, du skal bruge. Og af en eller anden grund, så var det 86 rating på at lave en Team of the Season SBC, altså hvad? Sidste år, hvor jeg lavede den, der fik jeg Eriksen, shout out OG's, der kan huske det. Christian Eriksen sidste år, det var 83 rating, det krævede. 83! I år er det 86. To højre backs for Real Madrid indtil videre. Hvis det slutter af med, at vi får, hvem er god? Bale, er han den bedste? Måske, det ved jeg ikke. Jeg skulle lige sige Ronaldo, men ja. Det er lidt tid siden, han var der. Men ellers en Bale, det vil gå ind. Men I kender selvfølgelig proceduren. Hold op. I skal selvfølgelig i kommentarfeltet gå ind og smide en kommentar med, hvem I har fået. Hvis I har lavet den her SBC, smid en kommentar. Hvem fik I? Fik I et board, da I lavede 2 player packs, hvis I har lavet dem? Fordi det kan jeg ikke finde ud af på 80 rating, det kører. Men hvis I har lavet en time sidste SBC, hvem fik I? Og hvis I siger Auba eller Laka, så vil jeg muligvis græde. Der er så mange gode kort, der, altså alle de der Liverpool-kort, der kunne også godt tænke mig. Der er generelt gode kort, så giv mig dem. Eller bare snart giv mig en walkout. Måske skal vi starte med at sige board, fordi hvad har vi fået? Et board, to board. Ja, det kører jeg ikke lige frem med her. Så det er vist godt, at vi garanterer noget til sidst i videoen. Lige meget hvad. Men jeg tænker, at på et eller andet tidspunkt i år, så må jeg da få en god 2-player-pack. Jeg fik Piqué 91 rated det der Champions League. Vejen til finale, et eller andet kort. Det endte jeg med at bruge i Dinio SBC, så det var sådan set fint. Men ikke lige en spiller, jeg har. Hacket i år, jeg har god brug endnu. Hold nu op, det er sjovt det her, hvis I er tvivl. Jeg elsker 2-player packs, de er så gode. Og det er derfor, EA skulle have lavet Premier League opgraderingspakker. Ikke hvor du, udover dem der, hvor vi garanterede en Timothy Season, så bare en, for eksempel en 25k pakke, kun med Premier League spillere. Og så var kravet måske, at du skulle indsende, der ikke 11, eller ja, 6-11 rare spillere, i stedet for kun non-rare. Fordi jeg har ikke rigtig non-rare i klubben, men alligevel rare spillere, der har jeg en del, men dem kan jeg ikke rigtig bruge til noget lige nu, for der er ikke rigtig nogen, der spacerer med det, så det kører ikke rigtigt. Pack lock, piece it board snart. Come on. Jeg sætter ikke høje krav, synes jeg selv. Er det Jinx? Er det Jinx, han er på? Jeg har en dårlig købet Jinx noget. Det kommer I til at se, når vi går ind til pakken. Men jeg tænkte, jeg kunne lige så godt tage den på. Lige gejle mig selv op. Okay, se om det lige kunne blive Laka. Lige kunne blive Auba. Ja, det bliver nok Maddison. Men så er det måske et tegn, hvor han skifter til Arsenal. You know, det er også fint nok. Board, please. Et eller andet. 81. Altså, jeg forstår ikke det her. Ashley Young. Det var ikke helt nok til at få en team of the season i år. Måske på årets dårligste hold, er der nogen United fans, der vil sige. Jeg ved ikke, om han har været så dårlig. Men det siger United fans, han har. Yes, vi er halvvejs nu. Hvad har vi fået? Et board i 10 pakker. Det kører ikke lige frem.
1 i 11. Jeg holder fast i, at jeg kan altså kun huske Cabral. Jeg tror ikke, der har været flere. Måske har der været en enkelt, jeg lige har misset, men 9 tilbage. Jeg skal simpelthen ikke gå igennem 20 uden bare lidt. Bare en enkelt walkout, altså Otamendi plejer som regel at dukke frem i de her pack openings på et eller andet tidspunkt. Det gør Bortz ikke. What? Hvis det var vores 12. pakke eller sådan noget, så vi har åbnet 24. 24 spillere, det er en 100k pakke, vi har åbnet. Og vi har fået Cabral, og resten har været 82 eller under. Damn, det kører ikke lige frem for os. Kom nu, heller ikke. Ej, det er Bortz. Kom nu, vi er oppe på 2 Bortz. Hvorfor er det, jeg jubler over Bortz? Målmand? Nej, Moreno. 2 for Spanien, som vores eneste Bortz. Det er selvfølgelig ikke, hvis jeg har misset det lige nu, men gør det nogen forskel reelt set? Ved der bare folk, der sidder i kommentarfeltet og siger, åh, du glemte, at du fik. Hvem end jeg nu har fået, som har været Bortz. Tror stadig, kun vi er på 2. Please, hvad nu hvis jeg lige kører lidt hen? Tager vi den sidste pakke, i stedet for at bang, heller ikke noget. Back to back board, okay. Matic er walker, tror jeg endda. Men Kolarov, det er 83, så det er jo bare godt. Jeg vil ikke prøve at sige for meget, men måske det er fint nok, det er dårligt nu, og så peaker vi til sidst. Who knows? Jeg prøver at være optimistisk. Jeg har set på Twitter, jeg har set på Facebook. Folk har fået nogle gode kort. Der er også nogen, der har ramt Madison. Der er også nogen, der har ramt en Doherty. Der er nogen, der har ramt Alisson, Ederson, hvor de allerede har en, for eksempel en rød Digea, eller har lavet Peter Cech lidt ligesom mig. Nogen har lavet Van Dijk og fået Van Dijk igen. Det er selvfølgelig også uheldigt. Men det er bare begrænset, hvad jeg ikke kan bruge. Altså selv Doherty vil ikke kunne gå på mit hold. Det vil være en lille opgradering, tror jeg, til Lala. Ikke en stor, en lille en. Det er reelt set kun Madison, der er fuldstændig ubrugelig. Jeg ved ikke, om Alisson og Ederson er de bedre end Peter Cech. Nok ikke. Måske. Jeg tror, det var Peter Cech, han er højere. Jeg ved i hvert fald, at vi har åbnet alt for mange packs. Vi får vores tredje board nu. Nej, fjerde board. Tyskland. Målmand. Bagmand. Færmand. Den tredje mulighed, som var hården. Okay, sindssygt. Jeg har lidt givet op på de her pakker. Lad os bare sige, jeg tror, det er godt, at der er en Premier League Team of the Season til sidste video. For ellers så havde vi aldrig set den her video. Hvis I ikke ved det, så er jeg ikke typen, der laver de her 20 packs. Bruger lang tid på at lave 20 pakker, hvis I er i tvivl. Åbner dem. For kun skrald. Og så uploader videoen alligevel. Det har jeg gjort før. Altså ikke uploadet den, så har jeg bare åbnet packsene, så jeg ikke smidt videoen ud, fordi jeg ikke har fået noget. Så lige nu der er det sådan lidt, vi får ikke noget, som I kan se, men vi bliver reddet til sidst. Hold, 76 rated. Det er jo fuldt deprimerende det her. Kom nu lige i 3 pakker. Skal vi åbne 20 uden eneste 86+. Vi har åbnet 18 nu. Får et outboard. Det er jo altid noget. Han er fra Serb igen, Kolarov, ja, super. Og de er untradable, så han skal discardes for 0 coins, så det gør ikke nogen forskel, om vi fik et board eller ej. Nå, fedt. Næst sidste pakke. Heller ikke. Jeg gider ikke engang bruge tid på hype den sidste op. Det kan ikke betale sig. Lad os bare hurtigt vise den. Tada! Martin Skjertel, 81, lunt. Så det var 40 rare spillere, 75 plus rated. Ingen var 86 plus. Det er altså ikke, fordi 86 rated, de går for meget. Pjanic, Otamendi. Özil, Sané, Douglas Costa, et eller andet. Noget. Ingenting overhovedet. Nå, videre til nu, hvor det forhåbentlig bliver sjovt. Vi siger farvel til en masse spillere, jeg aldrig rigtig nogensinde bruger. Og så siger vi forhåbentlig velkommen til en spiller, jeg kommer til at bruge. Eller Madison. Vi siger nok hej til Madison. Det er svært at være positiv efter de der 20 pakker. Jeg prøver, det er bare svært. Især fordi jeg ved ikke, om jeg skriver det der forbandede kommentarer. Jeg fik Hazard, jeg fik Sonny, jeg fik Aubameyang, jeg fik Laka, jeg fik... Jeg hader jer lidt, men det er også det er fair. Nogle skaber godt pack luck. Jeg har det ikke, så er det godt, I har det. Jeg tænker lige, vi varmer op. Det har været en katastrofe indtil videre. Vi laver lige opvarmeren. 125k pack lige her. Prøv at se, 10% 18. Så chancen er ikke, altså procenterne er ikke helt på vores side, men jeg tror på det. Af en eller anden mærkelig grund. Jeg har lige points nok til en. Lad os se, om vi ikke kan få noget blot, så vi lige tror det er en Premier League, og så får vi en eller anden discard fra Saudi-Arabien. Men alligevel, lad os bruge nogle points, fordi hvorfor ikke? Lad os se noget IA i bunden. Okay, jeg tror jo, det er jo Madison confirmed. Hvis der ikke er walkout i en 125k pack. Men det der team of the season, der er ude lige nu, ikke Andersen. Han er 84, hold op. Det tegner ikke godt det her. Gør klar. Find Leicester-flagene frem. Begynder at sige, it's coming home. Han er trods alt englænder. Det kan ikke blive andet end Madison. En 125k pack for det der. Hold op. Hvad koster en 125... Ej, ikke igen, Kolarov. Really? Hvad koster en 125k pakke i kroner? Er det ikke sådan 150 til næsten 200? Puha, worth var det ikke? Nå, nu er det tid. Kom så, EA. Det er nu, jeg skal bruge noget held. Skal jeg lige vise... Points, køb. Den metode virker ikke. Jeg har jo købt for over 17.000 i år. Så er ikke pakket en spiller til over 200k. Ham her kan dog ikke sælges. Jeg er forberedt på det værste. Der er spillere, jeg kan bruge, der er spillere, jeg ikke kan bruge. Selv sådan en som Wijnaldum, han vil faktisk gå ind. Fernandinho ikke så meget. Doherty heller ikke så meget. Madison slet ikke. Målmanden ikke så meget. Alt offensivt. Jeg tager det alt. Oh my god, vi trykker. Vi har trykket. Kom nu, EA. Kan vi lige sende EA i bunden første gang? Tak. Please. Please, EA. Hvad bliver det?
angriber. Nej. Men det er sindssygt. Det er sindssygt. Jeg troede Laka. Jeg troede Lacazette. Nej. Ha, thumbs up det. Puh, ja, det kan du godt give mig en rapport. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til det. Jeg er klædt i anledning til at hive Laka blodklart sæt hjem. I stedet for, så får vi Laporte. Og jeg kan ikke lade være med at smile, selvom jeg, det er ikke Laka. Men det er et monsterkort, og som I måske ved, så har jeg ham allerede i forvejen. Og nu kan jeg sælge den. Problemet er selvfølgelig, hvis jeg får ham i playerpicks nu, så er det ikke så godt. Men den chance, den tager vi. Forhåbentlig får vi ikke Laporte igen. Hvis I kan huske en reference fra tidligere i forhold til at jinxte. Jeg har selvfølgelig givet en lille Laporte en Leicester, tror jeg på. For at jinx James Maddison, da han spiller i Leicester. Det virkede, vi fik ikke Maddison. Vi fik Laporte, 94, Frankrig, og så er det Laporte. Det er stadig rigtig, rigtig godt. Det er bedre end så meget. Det er bedre end Ellison, det er bedre end Ederson, det er bedre end Doherty, det er bedre end Maddison, det er bedre end Wijnaldum for mig, fordi jeg har hullet. Det er bedre end Fernandinho. Duplicate. Det syger af hele mit hold. Det er jo bare snart untradeable første ejer. Men det der, det er et vanvittigt packbull. Sindssygt EA. Lækker team of the season lige at fyre ind på ens hold. Det kunne være bedre. Men det kunne virkelig også være værre. For en SBC, jeg gav 2.700 coins for. Så lige lave den her, lige bytte rundt, bang. Og så lige videre sælge ham for 340.000. Det var det, jeg købte ham for, så jeg har mistet på ham. Ej, hvor er det sindssygt. 340k har jeg lige tjent. Det her det bliver godt. Og så med Elite Rewards om, ja, i morgen for jer. Okay, jeg klager ikke. Jeg skulle lige til at smide ham i kviksalv, for det har jeg gjort med alle spillere indtil videre. Okay, transferliste. Godt nok. Som I kan se, Laporte, han passer bare perfekt ind. Og nu er han første ejer låst, og kan ikke handle sig det hele. Ligesom Cech, Lala, Van Dijk, Sandro, Ronaldinho, Munir. Det var det. Så har vi lige hullet Ronaldo, Rashford og Neymar. Jeg sælger nok Rashford, og så håber jeg på, at jeg får en offensiv fra Premier League. Jeg kan sætte en offensiv, det lyder meget mærkeligt. Men en offensiv spiller, forhåbentlig Laka eller Auba, hvem ved? Alle vil gå ind selv, altså Sterling og så videre. Jeg vil også kunne bruge dem. Men så har jeg jo allerede nu, der har jeg 135.000 coins. Jeg har stadig ikke solgt Oscar, Tawamba, Pogba, ham her, som jeg fik i en eller anden liga, specielt Rakitic, Thiago, Schmeichel. Der ligger sygt mange coins, og nu ligger der lige 340.000 coins ekstra. Jeg havde ikke forventet, at jeg kunne sige kæmpe profit på den her pack opening, fordi alt var untradeable. Men når de giver mig en spiller, jeg har i forvejen, der kan sælges, jamen så er det kæmpe profit. Så kæmpe skud ud til EA. Det var ikke nogen gode 2-player packs, men den der Team of the Season pakke, den kan jeg ikke klage over. Når man ser fransk, så bliver man skuffet, når det ikke er Laka. Især i den her trøje. Men jeg tænker positivt, også fordi det er så positivt, som det er. Så yes, vi tager det. Så det bliver altså afslutningen på den her video. I kan glæde jer til rewards i morgen, hvor der forhåbentlig kommer nogle gode spillere ind på mit hold. Forhåbentlig tjener jeg en masse coins. Og hvem ved, det kan da også være, at det bare bliver Maddison, Doherty og så en eller anden målmand. Det må tiden vise. Det bliver afslutningen på den her video, hvis du kunne lide den. Vi ser flere pack openings under Team of the Season. For der kommer untradeable Team of the Season for både Bundesliga, La Liga, Serie A, den franske osv. Så hvem ved, hvad laver en igen? Lige sådan hæve sådan en striker, en bar PM. Ronaldo, Messi, jamen altså, føj. Hvis du er nødt til at se, smid et like på videoen. Subscribe, hvis I er nye, og ja, så ses vi næste gang. Hej hej.